jeg var sådan glad for at se, at der er folk i en god tid. Men jeg kan godt se, at I kiggede sådan op, og bare sad i messing, og så sagde jeg, at jeg hoppede over i den anden side af sengen. Men nu skal vi jo til at spille, og vi er klassiske musikere. Normalt er det sådan noget med folk, der er længe døde. Men vi tænkte, nu har vi så åbent publikum i dag. Så vi har taget noget lidt nyere med. Kender I sådan noget fra en film fra midt 60'erne? Det er lige genren, er det ikke? Jeg har sikkert også undret over, I så i første nummer, I så vi kan sammen spille her. I har sikkert undret over, jamen kan vi også synge? Nej. Og den der undret, det må jeg være svaret skyldig på. Jeg er lige så spændt her, oppe som I er dernede. Men jeg synger, vi giver det skud. Yes.